Tænk på din sundhed, mens du er ung. Ellers tvinges du til at tænke på din sygdom, når du bliver gammel. Det var ord, som Vogel sagde for mange år tilbage. Vogel blev født i 1902 i Schweiz og havde en pragtfuld barndom. Han voksede op i naturen og havde den store lykke, at både hans far og hans bedstemor var meget fascineret af den natur, der omgav dem i Schweiz. De var kendt med den schweiziske folkemedicin og kendte rigtig, rigtig meget til lægeplanter og deres virkning. Så når den lille Alfred var på tur med dem ude i den smukke schweiziske natur, så fandt de jo mange spændende planter, som han skulle røre ved, han skulle smage på, og han skulle bagefter vurdere, hvordan de nu virkede på ham selv. En gang mødte han gyldenrisplanten, og da han så havde lugtet og smagt på den, så skulle han jo inden for en time fortælle, hvordan den virkede. Og inden der var gået en time, forsvandt han om bag ved et træ, og så kom han tilbage igen og sagde, den virker på min urinvej. Så det var jo sådan learning by doing. Og det har faktisk altid præget Vogel. Han var en meget nysgerrig mand, og synes det var fantastisk at være ude i naturen. Han sagde engang, at naturen er mit eget personlige universitet. Forstået på den måde, at han egentlig ikke har fået nogen særlig høj uddannelse, men den uddannelse, han havde, var, at han havde var gået på opdagelse i naturen. Han var også stor tilhænger af at selv at gå lange ture og nyde at gå på skiture op i bjergene, og hvor han op til en høj alder var i stand til, at langt over 80 år kunne stadigvæk stå på ski ned af bjergskråninger. Så det var virkelig noget, han satte stor pris på. I 1923 startede han den første helsekostbutik i Schweiz. Han havde et stort problem, som han sagde. Jeg manglede egentlig de rigtige kvalitetsprodukter. Der var ingen leverandør, der levede op til hans forventninger. Så hvad gjorde han? Han måtte lave dem selv. Og det var starten til, at han begyndte at lave sine egne produkter fra sin klinik i Teufen. En lille sjov ting her var, at han egentlig havde mange mennesker, der kom og gerne ville være lidt i kur hos ham. Han havde mange klienter. Og mange af dem, de havde jo altid for travlt og spiste for hurtigt. Men når han så sad sammen med dem og spiste disse tre retter mad, der var tradition for, så fik man jo ikke serveret næste ret, før Vogel var færdig med sin ret. Og han snakkede jo lang tid under det måltid, så folk fandt jo af, at vi kan lige så godt tage og give os lidt god tid og tygge maden grundigt, som man jo bør. Så de lærte så på, kan vi sige, naturmetoden at sætte tempoet ned og spise sin mad på den rigtige måde. En anden interessant ting, Vogel blev kendt for, var, at han var faktisk den første i Schweiz, der begyndte at lave naturpræparater af friske planter. Tidligere brugte man den metode, at man tog nogle tørre planter og hældte noget alkohol og noget vand på og lavede de såkaldte urteudtræk. Vogel fandt hurtigt ud af, at der måtte gå nogle aktive stoffer tabt under den tørring. Så han begyndte at bruge friske planter og kunne se, at de virkede bedre på de klienter, han havde. Han kunne ikke bevise noget dengang. Men han sagde, det er bedre, det er jeg helt sikker på. Interessant er, at mange, mange årtier senere i dag, hvor vi har laboratorieundersøgelser til vores rådighed, der viser det faktisk, at hvis du sammenligner udtræk af en tørret, f.eks. rød solhatplante og en frisk solhatplante, så er der 3 gange så mange aktive stoffer i det friske udtræk. Så Vogels intuition, den viser sig jo at holde stik. Vogel gik også meget ind for det holistiske princip. Han siger, at vi er nødt til at gøre mange ting, for at vi kan opnå vores mål. Så udover at han var meget, meget stor fortaler for, at vi skulle spise sund og uraffineret mad, uden tilsætningsstoffer, uden forurening, økologisk dyrke osv.,
så var han også en stor tilhænger af, at man skulle have andre elementer ind i sit liv. Man skulle sørge for at få regelmæssig motion i frisk luft helst. Man skulle også sørge for at få hvile og søvn, og på den måde give kroppen ro til at genopbygge sig selv igen. Og så en tredje ting, jeg synes, det også kendetegner ham meget. Nu har jeg haft den fornøjelse at møde ham mange gange. Han var altid et glad menneske. Som han siger, man er nødt til at prøve at finde dybde og indhold i sin tilværelse og se en mening med det, man gør. Så finder man glæden. Og en af Fogels allerstørste glæder var at se, hvordan han kunne hjælpe andre mennesker. Så han var meget ind på, at vi skulle finde den der balance, både rent fysisk og rent mentalt, nervemæssigt og også rent åndeligt. Han var selv et religiøst menneske og troede på en designer, der stod bag de ting, der er i naturen. Så det var også en del af hans egen personlige tilværelse.